og velkommen til episode 3 af Boligsnæren. I dag der skal vi hjem og besøge 27-årige Simone Theimer, som bor... Her gik lyden så, men jeg vil bare fortælle jer, at hun boede i den sydlige del af København sammen med hendes kæreste Gamal, og at de tilsammen venter en lille søn. Så lad os bare komme afsted og se, hvordan hun bor. En barnevogn her parkeret. Nå ja, det kan jeg se. Vi er i gang med at lave totalt om at købe babyudstyr og sådan noget. Der er sket meget siden sidst. Ja, hvor langt er du henne egentlig? Jamen, der er 8 uger til, så hvad er det? 7 måneder? Ej, hvor fedt. Det er ret vildt. Glæder du dig ikke? Meget. Helt vildt. Nå, skal vi ikke bare se at komme i gang? Kom indenfor. Tak. Ja, du har slet ikke været her. Nej, så jeg har ikke været her. Nej, det var noget lidt andet end vores gamle hjem, men vi er vildt glade for det. Nu har vi prøvet at lave det lidt... Nu prøvede jeg at lave lidt mere sådan mørke toner, ja, hvor det gamle var meget lyst, ikke? Jo, det kan jeg godt huske. Så ja, her det er vildt fedt med den her mørke sådan farve på væggen. Jeg synes, det gør noget. Tak. Også fordi jeg ved, at folk de er meget sådan ved, at det der med mørke farve på væggen bliver rummet så lille og mørkt. Men det synes jeg slet ikke, det gør her. Nej, det var også meget sats, fordi jeg altid har boet sådan utrolig lyst, ikke? Mm. Men vi er blevet mega glade for det, og så også satset faktisk og købt ret mange mørke møbler. Jeg synes slet ikke... at det gør rummet mindre, faktisk. Nej. Så herover er jo så her, hvor vi sidder og spiser. Ja. Det er ikke sådan vildt stort, men det er perfekt til vores behov. Jeg bor her med min kæreste Gamal, som du også kender. Ja. Og så er der en lille på vej. Mm. Så det er egentlig fint til vores lille sådan familiebehov. Ja. Der står en babystol. Der står en babystol. Er det så, at den kan ligge ned? Ja, den kan ligge ned, og så er der nogle forskellige dele, man kan sætte på til, når det bliver ældre, tror jeg. Ja, okay. Jeg er ikke helt inde i det nu. Ja. Okay. Alle de der gadget-ting, det er sådan gennem alt afdeling. Ja. Og så en lækker stue. Ja, så har vi stue herovre. Og det er den gamle sofa fra gamle lejlighed, hvis du kan huske den. Det ser virkelig lækkert. Ja, det er der bare sådan, man har lyst til bare at kaste sig i, ikke? Ej, den er også lækker. Ja. Og bred. Ja, det er nemlig det, vi så godt kunne lide ved den, så den tænker jeg også, vi beholder. Men det bliver nok smadret, når der kommer en baby, tror jeg, med alle de her lyse farver. Men så holder den, så længe den holder. Med hvid betræk. Ja, det kan kun gå galt. Ja. Og her der har vi egentlig bare en puff stående. Det var faktisk en, vi havde stående inde på vores garderoberum, som nu er blevet lavet til babyværelset. Så nu står den lidt her. Jeg tror egentlig, den bliver skiftet med lænestol snart. Men ja. Men fin er den. Hvor er den fra egentlig? Den er fra Jotex. Jotex? Ja, jeg er jo mega fan af alle de der hørematerialer. Ja, det er også fedt. Ja, ikke? Igen, jeg tror også, jeg sagde det i Charlottes video, men det er sådan et strandende sommerhus-tema, det elsker jeg også. Især her om sommeren. Ja, så grundelementerne er lidt i vores indretning, kan man sige, naturmaterialer, sådan som hør, sten, marmor, planter. Lidt for mange planter. Det der, det er også noget, der skal væk. Men, jeg kan godt lide planter, faktisk. Det giver noget liv og sådan. Jamen, det gør det. Mm. Især når vi har ikke fået noget på væggene endnu, fordi vi jo ikke har boet her så længe. Mm. Så det er meget hyggeligt med planter. Ja, ja. Og de her gardiner, det giver lidt sådan idyllisk liv. Ja, det er også lidt sommerhus i Kvilling, ikke? Jo. Ja. Hvor de er fra? Det er faktisk også fra Jotex. Jotex, ja. Er det dit yndlingsshoppe mulig sted? I hvert fald, når der sådan kommer til hvad hedder tekstil og sengetøj, gardiner og sådan noget, så har de bare alt og gode priser, ikke? Ja. Så det kan jeg anbefale. Ej, hvor fedt. Så har du nogle Chanel og Tom Ford bøger til. Ja. Det kender man jo godt til. Præcis. Ja. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Det har jeg også. Ja, det har du også. Ja. Det er bare, det er bare lidt hygge. Mm. Jeg tror lidt, jeg går med tanken om at lave noget reolværk herover og smide den derover. Ja. Og så fjerne den der plante fra noget på væggen. Ja. Så lige nu, der ligger de der. Ja. Og, Det er det, jeg føler også altid ens. Eller sådan for eksempel mit værelse og for eksempel ens bolig. Altid ligesom er under... om bygning. Præcis, der kan altid ske et eller andet. Ja. Især det der periode, hvor man sådan har tid til at gå derhjemme og sådan hygge og nusse med det, så kan man altid lave et eller andet om. Ikke? Ja. Men vi er glade for det. Jeg synes, sådan lidt less is more i den her indretning. Der skal ikke være for mange ting. Nej. Fordi jeg går også meget efter det der med, at hver ting skal have en plads og sådan noget. Ja, det kan jeg også rigtig godt lide. I forvejen så roder man jo også altså til daglig. Og jeg tænker, især når der kommer en lille en med sådan noget grimt legetøj, der kommer til at ligge alle mulige farver alle steder. Ja. Så det er altså bare rart, at der ikke er for mange ting. Ja. Ja. Det er rigtigt. Ja. Mm. Og så har du indbygget køkken. Ja, så har vi køkken herovre, som lidt går i et med spiseområdet. Ja.
Det er en del mindre end vores sidste køkken, jeg elsker at lave mad. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Ja. Det er meget større. Præcis, så det skal jeg lige vende mig til stadig faktisk. Ja. Men altså, det fungerer, og det er fint, og det er hvidt, og det er pænt. Man kan ikke sige noget dårligt om det. Nej, og krystalglas. Præcis. Så alt. Det vil jeg også gerne have. Det er så fint, ja. De er så gode, at de kan tåle at tabe dem uden de smadrer. Kan de det? Det er det bedste, ja. Nå, okay, måske ikke på stengulvet, men, nej, ja. Men ellers, de kan holde til meget. Den her synes jeg er mega fed. Er den fra Meraki? Ja, den er fra Meraki, som egentlig er sådan en spag badeværelsesmærke. Den havde vi stående på vores gamle badeværelse faktisk, men nu bliver den bare brugt til frugter. Ja, nå, det er også meget. Præcis. Præcis. Og søde babybilleder. Og søde babybilleder, ja. Det er bare sådan en lille reminder til, sådan, Gamal kan jo ikke rigtig mærke, at der er en baby inde i min mave. Nej. Så jeg tænkte, det er sådan en god måde. Hvordan føles det egentlig? Helt vildt freaky. Jeg skal nok sige til, hvis han vågner, så kan du prøve at mærke så du det? Ved, at han sover nu? Ja, ja. Man kan, altså, du kan nogle gange se en fod, der kommer ud eller en arm. Altså, det er helt vildt vanvittigt. Ja. Ej, hvor er det sjovt. Ja, det er helt vildt. Ej, hvor er det mærkeligt. Ja, jeg skal nok sige til, hvis han vågner. Ja, ja. Og så har vi jo kontor herinde. Der har vi også lavet en mørk væg, og så har jeg faktisk selv bygget den her spejlvæg. Ud af en masse IKEA-skabe. Eller skabe, oh my god. Det hedder ammejern allerede. Ud af en masse IKEA-spejle. De der billige nogle, man kan få sådan noget, tror jeg, 6 for 50 kroner. Og så har jeg lavet en væg ud af det, i stedet for at hænge noget kunst på væggen. For jeg synes, det gjorde rummet lidt bredere. Ja. Det er jo et lille rum. Det er ret fedt. Ting med de her spejle. Ja, det og så er det sådan ikke et stort spejl, men det er sådan der små spejle, der er sat sammen. Det gør også et eller andet. Det er sådan lidt mere arty-agtigt på en eller anden måde. Ikke? Så kan man sige, dame præcis. Og manden. Præcis. Jeg har jo prøvet at overtale Gamal i lang tid til at få sådan en iMac, men han spiller også PlayStation i sin fritid. Ret meget. Ja. Så det er noget med grafikken ikke helt dur. Så, Jeg har også hørt, at Mac og Apple, det skulle ikke være så godt til de her gamer. Præcis, ja. Så det er gamerstationen og den pæne station. Ja. Og hvad ellers herinde, der har jeg bare en masse rod liggende, som vi bruger til, til kampagner, fotoudstyr og kameraer og alle de her ting. Mm. Og så har vi en terrasse herude. Som ikke er så spændende at vise, fordi jeg ikke rigtig har lavet noget med den endnu. Men har du planer med den? Hvad skal der ske? Jamen, jeg har planer om lige at finde en sofa, der passer lidt bedre størrelsen. Det er også fra den gamle lejlighed. Så skal der nogle planter op, og så egentlig bare et klapbord, tror jeg, en grill eller noget andet. Ikke? Så stille og roligt. Vi vil lige have fokus på at blive færdig med babyværelser, som jeg kommer til at vise dig med. Ja, og det glæder mig. Ja. Så det har lige været lidt vigtigere end den her terrasse. Det er anyway også for varmt til, at jeg kan sidde på den. Ja. Nå, hvad vil du se først? Babyværelse eller soveværelse? Jeg tror, vi gemmer det sidste til bedst. Eller det bedste til sidst. Ja. Så vi tager soveværelse nu. Jamen, det er gerne. Igen, også mørkt. Ja. Det har også fået en lille makeover. Men det er også fedt, for det er jo et rum, der skal være mørkt. Eller sådan, præcis, ja. Når man skal sove. Ja, jeg er i hvert fald typen, der bliver vækket af lys. Det gør jeg også. Virkelig nemt. Det gør jeg også. Og for nogle år siden, så elskede jeg faktisk det med at vågne af lyset. Men så fik jeg rigtig meget migræne også og sådan noget. Ja. Og så synes jeg faktisk, det er mega hyggeligt det her med, at man har et mørkt lokale, man går ind og slapper af i. Det er lidt mere spagagtigt. Ja. Og der har vi lavet lidt om for en uge siden. Vi havde nogle andre gardiner hængende, når vi bare tager sådan en mørklægningsgardin. Ja. Så har jeg købt det her mega flotte spejl, synes jeg selv. Ja. Som er sådan en mushroom-spejl, som kan drejes ud. Mm. Lidt gammeldags stil, ret god. Ja. Og så har vi købt krukken der, også bare for at give det lidt hygge herinde. Ja. Og igen, de der natur. Ja, det var så hyggeligt, ikke? Jo. Ja, så marmorlamperne går lidt igen med marmor i lejligheden, i resten af lejligheden. Ja. Hvor har I købt den her seng? Den er faktisk fra sengespecialisten, jeg tror, det hedder Wonderland, det der mærke. Også bare igen en nice ting, så vi har fået elevation, det er virkelig også bare. Ja, nå ja. Ja, så det kan op og ned. Og præcis, sådan, hvilket er mega luksus, især nu, når man er blevet tyk. Ja. Og lige altid kan ligge ned. Ja. Så ja, det er egentlig bare altså. Ja, det er også meget hyggeligt. Nå, så vi kommer til det nyeste rum i i lejligheden, nemlig babyværelset, som er herinde. Ej. Er også, så småt ved at være færdig. Ej, hvor hyggeligt. Ja, det er virkelig hyggeligt, ikke? Og I skal jo have en dreng. Vi skal have en dreng, ja. Og noget af det, jeg faktisk godt kan lide, det er det der med, at der ikke er sådan der... Det er fordi, jeg er selv typen, der er meget sådan der... Læser småere og kan bedre lide de der
naturfarver i stedet for mega mange pangfarver og alt. Ja. Det stresser lidt min hjerne. Så jeg elsker jo, at de bare har det sådan. Helt simpelt. Altså, at man også kan have et babyværelse, der ligesom er stille og roligt. Præcis. Og altså, med dæmpede farvetoner og sådan noget. Jeg har det også i starten, så har han jo slet ikke brug for et værelse. Det er jo nej, faktisk bare en bonus, man har, når man har brugt et puslebord i en seng, ikke? Mm. Og så er der mange, der siger, at vi skal have nogle flere farver, så han kan blive stimuleret og udvikle sine sanser. Det er også rigtigt, men så kan man have det legetøj, så man behøves virkelig ikke at male det hele blåt eller mindgrønt. Altså, jeg vil ikke kunne holde ud af det. Nej, præcis. Så har jeg det også. Så ja, så vi er næsten færdige. Ej, altså, jeg kan også godt lide det her slør og sådan noget. Ja, det er også hyggeligt, ikke? Så kan han ligge og sove henne. Det er nok først, når han er et halvt år. Vi har også en seng, vi skal have derinde at stå. Mm. Men ja, så har jeg købt sådan en matchende dut. Jeg tror, det hedder en babynest. Der er virkelig mange fremover. Er det sådan, at han kan ligge i sofaen, for eksempel? Præcis. Eller sådan noget? Ja, eller hvis jeg sidder på kontoret og sidder og laver noget, jeg gerne vil have, at han er tæt på mig, ikke? Så kan jeg sådan bære ham rundt. Ja. Så det er meget smart. Glæder du dig til? Helt vildt, helt vildt. Og så får sin krop tilbage igen, fordi det er virkelig tungt og varmt nu, ikke? Ja, og så glæder mig til, hvilket udseende han har. Fordi at Jamal er jo lidt mørk i huden, og har mørkt hår, og du lys i huden, og har lyst hår. Præcis, det bliver så sjovt at se. Vi har lige fået ham scannet faktisk i fredags, hvor man kan se, at han har virkelig meget hår og ligner Jamal sindssygt meget. Nå. Ja, men vi kan jo ikke se sådan noget med farver og øjenfarver, sådan, når han kommer ud. Så det bliver virkelig spændende. Ja, det kunne være, at han er helt blå øjne. Ja, det kunne være flot, og så helt brun. Ja. Ja. Men ellers så har vi et lille kig til kanalerne her. Det havde vi også i vores gamle lejlighed. Ja. Og det er jo det hyggeligste at få udsigt til vand, selvom man bor stort set inde i byen. Præcis. Og så er han jo så heldig at have en lille altan. Præcis. Der håber jeg også, at der er plads til, at man kan sætte barnevognen ud på. Nå ja. Den er godt og lidt lille, men så kan jeg have noget frisk luft. Ja, det er vel bare nogle hyggeting, I har. Ja, præcis. Det var egentlig bare sådan for lige at starte ud med, at han skal jo ikke rigtig bruge noget lige, når han kommer til verden. Nej. Så der har vi bare nogle billeder fra Disneyo. Mm. Og sådan en kanin her, man kan tænde for, tror jeg. Sådan her. Ej, okay, jeg er så dårlig sådan noget børneting. Sådan her. Bare. Så han kan sove, sådan, så det ikke er så mørkt derinde. Ej, hvor lækkert. Ja, og så en kurv til sutter og dimser og dutter. Og jeg kan også lige have billederne i trærammen. Det er faktisk Kamals valg. Jeg har taget det videre, men han var sådan, ej, nu skal vi have noget andet. Jamen det er fordi, jeg synes, det måske bliver lidt for hvidt nogle gange. Præcis, ja. Så lægger med noget træ. Ja, den skal han have credit for. Alt andet, det tager jeg. Det er credit til Jamal. Præcis. Så har vi vist kun badeværelset tilbage, tror jeg. Ja, er det noget, du vil vise? Ja, selvfølgelig. Det er faktisk bare herinde, der står lige en vasketaske. Ej, det er jo vildt pænt. Tak. Det er også sådan spa-agtigt. Ja, nybyg. Ja, mørke fliser. Mm. Pænt brugskabine, også bare mørke fliser. Ja. Ja, det er jo nærmest sådan et helt rum, man går ind i. Præcis. Skal lige prøve at lukke. Ja. Det er jo mega stort. Ja, det er faktisk rigtig dejligt. Man kan være to i badet, og man kan slippe et badekar derind. Altså sådan Når jeg er så lille, skal i bad. Præcis. Ja. Ja, så har vi nogle vaskemaskiner, tørretumbler. Ja. Vasketøjskurv. Alle ens produkter der, ikke? Et stort rod, der åbner væk. Ja, det åbner væk. Jamen, tak fordi I så med, og tak fordi I måtte komme. Selv tak. Jeg håber, I derude har fået noget inspiration og noget boliginspiration til jeres bolig eller jeres værelse. Og så vil alle Simones medier være linket nede i beskrivelseboksen. Og så husk, I kan gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvem I gerne vil have, at jeg skal komme ud og besøge næste gang. Vi ses. Hej.